Hejsa og velkommen til Lars' Fidushjørne. Vi er i dag rykket udenfor. Det er den 20. oktober 2015. Det er lidt overskyet med fantastisk vejr. Det er dejligt. Og i dag er vi rykket herover til mit bassin. Og det er vi af den grund, at som nogen nok kan huske, så har jeg skrevet lidt omkring, at jeg har haft et par køjkapper liggende i mit bassin her, som jeg har lavet i beton og malet med noget maling. De har lagt sig siden 3/4 år. De har lagt sig siden sommeren 2014. Dem synes jeg, vi skal have op nu, så vi lige kan prøve at tage en kig på, hvordan de egentlig ser ud med maling. Og så kan vi lige prøve at snakke lidt om, hvad for noget maling jeg bruger, og hvorfor jeg gør det, og hvad det egentlig er, jeg bruger. Men lad os lige tage dem op. De er jo så her, de to køjkapper. De er våde og beskidte og fyldt med alger og ting og sager, men sådan er det jo. De har lagt i vandet siden sommeren 2014, så de har lagt der 3/4 år, så det er klart, at de vil blive beskidte. Vi prøver lige at tørre dem lidt af her, og så kigger vi, hvordan vi skal lige have fjernet noget af alle trådalgerne. Jamen rent faktisk, så synes jeg da nok, at de ser ganske okay ud. Jeg har malet dem under bunden også, så der ikke skulle kunne komme alt for meget vand og trække ind i selve betongen. Vi kan se her, selvom at jeg der knupper ret godt på dem, så ser det da faktisk fint ud. Det er ikke engang sådan, at det smitter helt vildt af på kluden eller noget som helst, så det ser faktisk rigtig godt ud. Når de nu kan ligge i vandet en vinter over og 3/4 år, så må det nok være fordi, at den maling, der er på her, det er sgu okay. Og når det kan holde til det, så vil jeg næsten også garantere, at det kan holde til, at vi maler vores havefigurer, som vi har stående rundt omkring, som kun får noget regn og noget en gang imellem. Det vi så skal tale om nu, det er malingen. Der er jo rigtig stor diskussion på de forskellige grupper omkring akrylmaling og cementmaling og hvad vi skal bruge osv. osv. Og det er selvfølgelig bare, det er min holdning, det er min indstilling, og det er min erfaring, jeg kommer med. Jeg kan selvfølgelig ikke komme med andres. Akrylmaling for mig, det duer ikke. Hvis du skal male nogle ting, der skal stå inde i din vindueskarm eller indenfor i din stue, så er det sgu fint nok. Men ved ting, der skal stå udenfor, der duer det ikke. Akrylmaling, det var det, vi i gamle dage kaldte plastikmaling. Det brugte man jo til at male blandt andet hus med, og jamen også til sådan nogle projekter som det her, og til mange forskellige ting. Det gik man hurtigt fra igen. Og det gjorde man af den grund, at det er plastikmaling. Og mange af os, der måske har prøvet at male ind i stuen, har måske set det her med, at når man så åbner bøtten næste gang, så er vi låget, der ser jeg sådan en helt lag med, at faktisk kan trække af ligesom et stykke plastik. Det er ligesom et stykke plastik. Og det er, når man snakker om sådan nogle malingtyper, så snakker man om det er diffusionsåben, eller om det ikke er diffusionsåben. Og hvad vil det så sige? Jo, det vil sige, at hvordan skal vi lige? Jo, vi kan sammenligne det for eksempel med vores overtøj. Vi kan have noget overtøj og nogle regnjakker og nogle forskellige ting, som er helt regntæt, men fugten indenfra kan godt komme ud igennem. Hvordan kan det så lade sig gøre? Det er selvfølgelig noget lidt teoretisk og lidt videnskabeligt, men regndråber og fugtdråber, det har nogle forskellige partikelstørrelser. Man kan sammenligne det lidt med måske en lille Toyota Aygo og en stor lastbil. Det er begge to biler, man kan bruge til det samme, komme frem og tilbage i, men det er bare to forskellige størrelser. Og sådan er det også med en regndråbe og en fugtdråbe. Det er jo i princippet det samme, men de er bare forskellige størrelser. Når vi så laver vores overtøj og sådan noget, så bliver det lavet i nogle vævninger, der gør, at regndråberne, de store regndråber, kan ikke komme igennem, men fugtdråberne indenfra kan godt trænge igennem. Og det er fuldstændig det samme med det her diffusionsåben maling. Det tillader, at fugten kan komme ud igennem,
men det tillader ikke regn, vi kan komme ind igen. Det er jo i princippet skidesmart. Og det er derfor, at vi kommer til, at vi er nødt til at bruge noget maling, der er diffusionsåben. En god ting, det vil altid være, at man maler det under bunden, hvis man er sikker på, at det er ordentligt tørt, og det er gennemhærdet. Problemet med det er bare, at når du så sætter figuren ned på jorden, du flytter lidt rundt med den, og du fejrer, og du flytter lidt og så videre, så skraber du malingen af, og så er der hul igennem igen. Der vil altid kunne komme fugt ind i sådan en betonfigur. Og hvis det så ikke kan komme derfra igen, jamen, så sker det nøjagtigt det samme som i låg på vores stuemaling blødt. Det skaller simpelthen af igen. Det er der også rigtig, rigtig mange inde på grupperne, der har oplevet, og der skriver, hvad gør vi? Og mange forsøger med lak, og så videre, og så videre. Og for mig at se, så er det en helt unødvendig øvelse. Der er ingen grund til at begynde at bruge lak, og så videre, og så videre. Man skal bare bruge det rigtigt til at male med. Det rigtige, det kan så være rigtig mange forskellige ting. Der er mange forskellige mærker, der er mange forskellige navne, og jeg kan godt forstå, at det forvirrer en hel del. Det jeg bruger, det er... Nu det her, det er så et produkt fra Skalflex. Det hedder Beto-binder. Det er en betonklæber, betonbinder, som murerne har brugt i mange år til at blandt andet smøre på noget beton, inden at man skal have noget beton til at klæbe ovenpå igen, fordi det giver en fantastisk holdbarhed, eller det giver en fantastisk bindestyrke. Mange har brugt det igennem mange år til at blande maling af, og det er simpelthen den her hvide væske, som vi kender fra mange andre produkter og mærker også. Det der så er med det her, det er, at det er jo selvfølgelig rimelig billigt. I sådan en her, der er 2 liter i. Jeg vil ikke hænge helt op på det, men jeg mener, at den koster lige godt 100 kroner i Hjem & Fix. Det der så er, det er, at det skal man så blande op med 2 liter vand, hvis du har 2 liter af det her. Det vil sige, at man får 4 liter for lige godt en 100 kroner sæt. Det er temmelig billigt. Det gør jeg så i en større dunk her. Og der kan man så se den hvide væske, som mange måske kender. Og det er det, jeg bruger som klæber, som grunder og som base til min maling. Jeg har så fundet frem til, at der er et firma over på Mors. Det er ikke så langt her fra mig, det er 30 km herfra. Men de sender også ud ved det. De sælger det her oxidpulver i mange forskellige farver. Her er den sort. Der får du 1,8 kilo for 99 kroner. Det har jeg brugt igennem rigtig lang tid, og jeg må indrømme, at jeg kan ikke mærke nogen forskel, jeg kan ikke se nogen forskel, jeg kan ikke fornemme nogen forskel. Jeg kan ikke, for mig at se, at det fuldstændig det samme produkt, som man køber alle andre vegne. Blot så får man næsten 2 kilo her for 99 kroner. Det er vores maling på Mors. Jeg har også lige der er en Bordeaux her. Det er samme indhold, 1800 gram, 1,8 kilo. Den koster så 118 kroner. Den er en lille smule dyrere i farven her, end den er i den sort. Men for mig at se, ja, så er det i hvert fald godt nok til mig, og det er det, jeg bruger. Og det er det, at køjkarperne her, de er malet med. Det er jo nemt at blande sine egne farver ud fra nogle ganske få grundfarver og basefarver, så er det jo rimelig nemt at blande de farver, man vil have. Der er så nogen, der spørger til det her med, at ja, men vi vil gerne have den der blanke overflade, som det får, hvis det har fået klar lak. Ja, det kan selvfølgelig godt være lidt svært. Men hvis man gør det, at når man har malet det, og ligesom man vil, hvis man så putter noget mere betonbinder, klæber i malingen eller i farven, sådan at der er forholdsvis meget af det i forhold til farvepulver, så giver det altså en mere glansagtig overflade. Og så længe man sørger for at få det malet på normal vis med det rimelige blandingsforhold, eller det almindelige blandingsforhold, så sker der ikke noget ved det, fordi så er betonen ligesom mættet og ligesom lukket. Fordelen ved den her slags maling er, at det skaller ikke af, fordi det går simpelthen ligesom
ja, det går vel nærmest i en kemisk, kemisk forbindelse med betonen. Og det binder altså fast på en helt anden måde end almindelig maling. Så er der så det her med, hvordan man blander, og med blandingsforhold og så videre her på, med det her farvepulver og betonklæberen. Og ja, den er svær. Konkret, så er det svært at sige sådan helt nøjagtigt, hvordan det skal blandes, og hvad blandingsforhold det skal blandes i. Men jeg vil sige, at når man har prøvet det en 10 gange, så det ligesom, så ligger det lidt i fingrene. Så finder man hurtigt ud af, jamen jeg bruger de her kopper, og til en halv kop betonklæber, jamen der skal der bruges 3 teskefulde af det pulver. Og så får man den farve, man gerne vil have. Det er klart igen. Som udgangspunkt, så kan man ikke blande, hvis man tager den bordeauxrød, så kan du ikke blande en bordeauxrød, der er mere bordeauxrød eller rød, end den her, den er. Det er logik. Men du kan nemt blande en, der er lysere. Og det er jo klart, de siger næsten sig selv, så skal der lidt mindre farvepulver i. Kommer der for meget farvepulver i forhold til betonklæberen, så giver det sådan en lidt gryende, tyk ting, som er svær at trække ud. Det er svært at have med at gøre det hele taget, og det finder man hurtigt ud af, at der var sgu for meget i. Det er i hvert fald den måde, jeg gør det på. Men man skal øve sig lidt i det her med at blande. Men det ved alle, der har haft noget med farver at gøre. Det er uanset om det er maleri, eller om det er maling af hus, eller hvad fanden det er. Altså det er svært. Nogle gange, når man begynder at blande nogle farver, så giver det en helt anden farve, end den man regner med. Også selvom at man går ind og kigger i diverse farvetabeller osv., hvor man siger, at den og den farve, det skal give den farve. Det gør det ikke med sådan noget her, fordi det her det er et naturprodukt, som altså reagerer lidt på en anden måde end nogen kendt base kemivarer, de gør. Så men det må man prøve sig lidt frem til, og det er i sig selv også skide sjov at gå og lege med. Det synes jeg. Det er jo lidt omkring, hvad maling og farve jeg bruger. Vi kan se holdbarheden på køjkarperne her efter, de har lagt i 3/4 år i vandet. Det synes jeg egentlig, der er temmelig godt. Det må siges. Det er ikke, jeg kan ikke engang krasse det af. Der kommer lidt på mine fingre, hvis man kan se det, men det tror jeg nu også, der vil gøre med andre ting. Så det er jo det herfra, og jeg håber, at det var noget, I kunne bruge lidt, og så ser jeg frem til, at vi ses en anden gang. Hej hej.